Okay, gruppe 7. Stabell, Gribskjold og Lukas. Vi vil fortælle lidt om atomer og hvad det består af. Okay, et atom er den mindste bestanddel af et stof. Et atom består af en kerne, protoner, neutroner, elektroner og elektronskaller, hvor elektronerne binder sig. Elektroner er negativt ladet, protonerne er positivt ladet, og neutronerne er neutrale. En atomkerne har protoner og neutroner. Udenom kernen er der elektroner. De kan befinde sig i flere elektronskaller. I den første skal kan der maks være 2 elektroner. I den anden kan der maks være 8. I den tredje skal kan der maks være 18. Og i den fjerde kan der maks være 32. Et elektron er negativt ladet og bliver omtalt som E-. Her har vi helium. Her er atomnummer, og her der er massetallet. Massetallet, det kan findes ved at sige antal protoner og neutroner. Så plusser man dem, og så får man en samlet sum i kernen. Massetallet, det kan variere. Men der findes flere grundstoffer.